Her er en helt almindelig familie. Far Jakob, mor Signe og de tre børn, Vigga, Jonas og Noah. De er glade, for de har lige bestilt en uge på BGI Familiehøjskole. Lige fra familien lander, er der fuld fart over feltet. Far Jakob skal måske ud på mountainbiken, og børnene skal lynhurtigt ud og nyde de lækre faciliteter på skolen. Her møder de alle de andre forventningsfulde børn, der hurtigt bliver deres nye venner. Imens kan mor Signe tage en yogatime i dansesalen, eller en tur på landevejscyklen, og måske overtager far Jakob yogamålen. Nyd hinandens selskab og giv børnene en ferie, I vil huske. Og få også lidt tid for dig selv indimellem, mens vi er sammen med ungerne. Hele ugen er planlagt for jer med sjove og spændende aktiviteter for børn og voksne. Her er plads til alle, både par og enlige med børn. Spring ud i det! Tag på BGI Familiehøjskole i sommerferien. Bare mød op, så sørger vi for resten. Vi ses.